Jeg vil nå helt til tops, det er et enkelt mål. Det er ikke så svært, når viljen er af stål. Electro, Diglett, Nidoran, Mankey, Venusaur, Fearow, Pidgey, Seeking, Jolteon, Dragonite, Gastly, Ponyta, Vaporeon, Poliwrath, Butterfree. Fang dem, du skal fange dem. Pokémon! Nu rejser jeg afsted ud i det blå og fanger Pokémon, ligesom mange kan få. Venomoth, Poliwag, Nidorino, Golder, Ivysaur, Grimer, Victreebel, Moltres, Nidoking, Farfetch, Abra, Jigglypuff. Kingler, Rhyhorn, Clefable, Wigglytuff. Det var 32, vi stopper her. Se med næste gang, så får I nogle flere. Der er 1, 5, 0, og det er alt i alt. Og de skal fanges, kort fortalt. Fang dem, du skal fange dem. Du skal fange dem, Pokémon! Er du med på en Pokémon? Der er 150 Pokémoner, og de skal med alle sammen. Jeg tager 32 i dag, så følg med.